Ja, okay, men det er i orden, her Larsen. Ja, næste herre og fru... Næste! Ja, det er os. Ja. Jamen, hej med jer. Hej. Hej. Min navn er Gulchan. Ja, Ahmed. Hej, Ahmed og Gulchan. Jeg har et problem, du skal hjælpe mig. Ja, mig. Jamen, det er også det, jeg er her for, ikke også? Ja. Men... Fortæl mig, hvad jeres problem... Stil og roligt, fortæl mig, hvad jeres problem... Ahmed, fortæl mig. Gulchan. Fortæl mig. Vi har mange problemer. Vi har 14 børn. 15, men... Har du glemt den sidste, men? 14, Gulchan, men. Jeg sagde til dig 14. 15, hvem er... Vel... Abdul? Abdul Karim? Nej, jo... Chotti, Potti, Morti... Hotti, Kotti, Potti, Otti, Otti? No, Abulli! Abulli, ja! Yeah, 15. Undskyld, det var 15. Ja. Er det ikke hårdt med så mange børn rendende rundt i huset? Nej, men... Gulchan, jeg siger til dig, du siger det, kom, vi laver børn, ikke mere børn. Børn, jeg elsker børn, du kan jo må. Nej, Gulchan, det er for mange, for 15 børn. Ja, 15 børn er meget. Ja, det er for mange, det kun dør, det gør det der. Børn, man. Jeg har flere børn, jeg har mere børn, jeg har mere gutt, det er bedre. Ja, børnepeng, ja, okay, børnepeng. Men det er for mange, men ja, problemer mange. Er det økonomiske problemer, I har? Fordi på min papir... Ja, meget økonomisk. Ja, altså på min papir står der, I modtager 70.000 i kontanthjælp. Nej, det er ikke nok. Nej, det er ikke det. Det er ikke nok det problemer. Ja, men altså, de er alle sammen over 22. Hvad fanden skal I bruge blæser? Nej, det er ikke over 22. Nej, manden, han lyver. Han lyver ikke også. Giver det ham. Ahmed, jeg giver det ham. Nu tager jeg slår altså dig. Jeg slår dig. Ahmed, hvor løser stop. Ingenting. Gulchan, fjerne din tukkesvin. Sæt dig ned. Fjerne Gulchan, jeg slår dig. Sæt dig ned. Jeg slår dig. Ahmed. Nu holder du kæft her, jeg slår dig. Gulchan. Ahmed, nej. Det lurer, Gulchan. Tag dig nu sammen, Ahmed. Ikke slå. Din kone, det er altså din kone. Af for helvede, af for helvede. Din danske svin, jeg slår dig. Af for helvede, af for helvede. Jeg gør det bur, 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 efter, bur.